Velkommen til den her udsendelse, hvor du kan blive klogere på gråstær. For nej, gråstær, det er ikke en fugl. Det er derimod en sygdom, som gør, at man ser verden lidt mere tåget. Så skulle vi ikke bare tage brillerne på, og så gå ind og få et klart indblik i, hvordan vi opererer gråstær her på SYVS Sønderjylland. Jeg har sat mig i stolen her, fordi det er nemlig herinde, man får diagnosen gråstær. Og sagde, men du er en af dem, der kan give sådan en diagnose. Hvad er det, man gør inde i det her rum? Jamen det her rum, det er det her rum, man kommer til, når man skal blive undersøgt for gråstær. Og typisk så bliver man henvist fra sin egen øjenlæge, fordi at man kan se, at folk har gråstær. Og de fleste gråstær patienter, det er 60% plus. Så bliver det henvist hertil, og så første gang det kommer, så kommer det her, sidder på din plads, ja. Og så laver vi nogle målinger. Vi kigger på, hvor meget de ser på skærmen. Og kan vi lave sådan en måling? Kan vi kigge på det? Vi kan også lige kigge på dig. Ja, lad os gøre. Ja. Nu har jeg jo briller, så vi kan prøve at kigge. Hvad skal jeg så? Jamen først, så prøver vi at teste, hvor meget du kan se. Nu starter vi med de store bogstaver, og så gør man et øje i gangen. Og skal man tage brillerne af så? Vi tager målinger. Både med og uden briller. Men lad os sige, at starte med briller for eksempel. Ja. Hvis du holder på dit venstre øje, så du kun ser med det højre øje. Ja. Det her, det tænker jeg, det er nemt for dig. Ja, det er et E. Og så bliver det mindre og mindre. Kan du læse det her? Ja. Kan du læse den her? Ja. Ja. Kan du også læse de her? Ja. Ja. Det er gode briller, jeg har, hva'? Lige præcis. Og kan du læse dem her? Måske. Måske, ja. Prøv at læse den. Ja. Der er i hvert fald H og et P. Og et N og et F. Lige præcis. Og der kan man se, at du ser jo 100% med det højre øje. Ja. Men hvis du havde et gråstær, der ville du måske ikke kunne se de her bogstaver. Og så er det, kan man se, at det er lidt problematisk, hvis man ikke kan læse det her størrelse. Og ville jeg ikke kunne læse dem, selvom jeg havde briller på? Det kommer an på, hvor meget du har styrker. Så kan du lige prøve. Nu tager jeg dem lige af. Ja. Kan du læse den? Det er ikke sikkert nej. Nej. Og det er sådan vil man have det, når man har gråstær. Ja. Selvom man har briller på, så vil man se lige så sløret. Okay, så når man nu har fået sin synsprøve, skal man så også have en måling? Lige præcis, så tager man lige den andre målinger. Skal vi prøve det igen? Ja, lad os prøve det. Yes. Så kører du sådan en smart bord ud der. Det her, det er sådan en maskine, der måler både trykket i øjet, og måler også, hvor meget styrker du skal have ind i øjet. Ikke? Altså, hvilke briller du har for eksempel. Ja. Eller hvilke, så det er lidt ligesom, hvis man var til en optiker. Til optiker, lige præcis. Ja. Så skal man have brillerne af i hvert fald. Præcis. Og så skal man lægge sit hoved. Ja, kan du nå det? Ja. Det så der er vi. Lad os starte med det højre øje. Så kan man se her, så kan jeg se dit øje. En lille luftballon. Ja, så kigger du bare på luftballonen. Og så klarer maskinen resten. Så kigger jeg på med det her. Nu kommer der noget lys, ja. Lige præcis. Så kigger jeg på dit øje. Nu får man helt skarpt lys ind på øjet. Og så skruer jeg op og ned med lyset. Og så kigger jeg på, på din hårnhinde. Jeg kigger på din regnbuehinde, jeg kigger også på din linse, og så meget gråstær har du heller ikke endnu. Nå, tak for det. Det må du vente med. med det. Ja. Så det vil du allerede der kunne konstatere, hvis man kommer som patient og har en mistanke om gråstær, så vil du allerede der kunne sige... Lige præcis, og det er den her maskinmikroskop, så får man en øjendrupper, som gør, at pupillen bliver stor, så kigger man både på nethinden, og så kigger man også på linsen, så kan man se, jamen, hvor ligger problemet? Er det på hårnhinde? Er det på linsen? Og er det på nethinden. Og de fleste, der kommer henvist fra sin egen øjenlæge, jamen, så har de ret i det, så er det primært gråstær. Så du konstaterer egentlig bare her, jamen det er det, og så er man klar til operation. Så er vi gået ind på operationsstuen, som vi talte om tidligere, og Sammy han sidder klar, hvis nu der var nogen, der skulle opereres. Vi har også fået de her smukke hatte på, fordi det er et sterilt område, vi er i. Lige præcis. Sammy, normalt så vil der sidde en patient her, og så vil du være klar til operation. Ja. Og når man så kommer her og skal opereres, så er der alle mulige dimser omkring en. Kan du ikke lige kort sætte nogle ord på, hvad er det, man møder, når man sidder her? Jo, altså når man kommer ind som patient, så ligger man her, og så får man så bliver man vasket og renset, og så får man nogle øjendrupper som lokalbedøvelse. Det er faktisk det eneste lokalbedøvelse, man får for gråstær operation. Okay. Så skal man ikke mærke så meget. Ligger man her, ligesom hos tandlægen, så bliver man lidt mere flat, og så kommer man ned med mikroskopet, og så kigger man på øjet, og så med hjælp af nogle udstyr, så går man ind i øjet,
tæt på hånden hen, og så går man ind til linsen, den gamle linse, man laver den i små bidder, og så kan man sådan suge den ud, og så bagefter så går man med en kunstig linse, så man folder sammen, og lægger man ind i øjet. Nu har vi jo ikke et øje, vi sådan kan kigge på, og dog, så ved jeg, at du har et plastikøje. Ja. Kan du vise det på det? Jamen, det kan jeg godt. Så fordi den her linse, vi snakker om, den er jo også mikroskopisk lille, ikke også? Ja. Skal vi tage den her? Ja, lad os kigge på det her. Yes. Så vi har et stort øje. Ja, så det her, vi har ligesom øjet sådan her, hvis man kigger før fra, så ser det sådan her ud. Så har vi hånden henne. Nu åbner vi bare den her plastikmodel, bare for at se, hvordan det ser ud. Jamen, hvis man kigger fra siden af, så har man hånden henne, den linse, man skal fjerne, og så har man glaslænet og sådan et henne bagved. Mm. Så når man skal opereres, så går man ind sådan herfra og fjerner man det her uklare linse, som er kunstig, altså den det er den der ligesom er gået i stykker, kan man sige, som hvor den er blevet uklar. Det er sådan uklar og gulig, og så går man med en ny sådan silikonelinse. Ja. Hvis vi skal vise den også. Ja, lad os da se den. Så den har det noget med alder at gøre, at den bliver slidt efterhånden. Ja, altså generelt typisk gråstær, det er sådan forandringer, der sker med alderen. Ikke? Ja. Så ofte over 60, 65, 70 år, så har man alle sammen gråstær. Så man slidt sit øje på en eller anden måde. Ja, og så lægger man sådan en kunstig linse, som ser sådan her ud med to ben. Ja, sådan i to ben. Så den sidder fast inde i linsebrusen. Ja. Ikke også? Og den er jo pænt stor. Den er pænt stor, men i virkeligheden... I virkeligheden så er den bare mikroskopisk lille. Ja. Den sæt, for at du får den. Har du selv et godt syn, Sammy? Jamen, det har jeg indtil videre. Ja. Så går det nok. Ja, man kan godt se de små ben på den der. Den er meget, meget lille, så i forhold til mit finger, så er den meget, meget lille. Ja. Og den lægger man ind i øjet. I øjet, ja. Hvad siger folk så, når de har siddet her i stolen, og de har fået den her nye linse? Jamen, de fleste de er meget tilfredse med synsresultatet. De kan se... Igen, meget tydeligt, fordi de har været vant til at se sløret de sidste 4-5 år, og lige pludselig så har de næsten glemt, hvor klart deres syn skal være. Så det bliver meget tilfreds og glade. Så du har næsten altid tilfredse patienter? Ja, næsten altid, ja. Du har været med på øjenafdelingen på Sygehus Sønderjylland og blevet klogere på grå stær. Vil du se flere af de her videoer, så husk lige at abonnere på vores kanal. Jeg hedder Dorte Callesen. Tak fordi du så med.